Sagt, velkommen til alle sammen. Øh, det bliver spændende at se, om jeg holder nerverne her, fordi det er også nyt for mig at være på Zoom. Jeg har aldrig været på Zoom før. Og jeg har brugt en masse forberedelser i går aftes til klokken 12 i går aftes, og satte det helt klar på min bærbare computer. Den døde i morges, så nu har jeg fundet en anden computer og gjort det helt klar. Så det er jo lidt spændende, men jeg håber, det går. Ellers så må I jo holde mig i hånden undervejs. Men i hvert fald, så prøver jeg lige at starte op og dele skærmen, så I kan se en PowerPoint, jeg har gjort klar. Den skulle gerne komme her. Skal vi se, start, share. Og jeg kommer nok til at tale lidt med mig selv undervejs. Det er nemmere. Og så skal vi have den gjort stor. Sådan. Det var jo min baggrundsside. Så hvis I alle sammen kan se den, så må jeg gerne nikke med hovedet. Kan I se den? Ja, det er fantastisk. Ligesom små høns. Det er godt. Øhm, jeg har prøvet at samle, hvad skal man sige, forberede mig til at lave noget information omkring, hvad kan man bruge et Vanina-program Veni til. Altså Vanina Veni, det er jo et broderi designerprogram, som er det sidste nye fra Vanina. Det findes i 3 varianter, øh, øh, som er et gratis program, der hedder Artlink. Der er en Creator, og så er der Designer Plus. Men hvis der er det, jeg har forberedt her, det er, at jeg lige vil fortælle lidt om mig selv, inden jeg starter ganske kort. Det er jo ikke sikkert, at alle kender mig, fordi alle har jo fået muligheden for at kunne komme til. Jeg selv hedder Morten Kønbøl, og jeg har fået mig min nye symaskinebus. Førhen, der kan I se i baggrunden, der var det jo en anden bus, jeg havde, som jeg har solgt for 2 år siden. Men jeg har en butik, eller vores familie, min kone og jeg har en butik, Kønbøl Symaskiner. Øh, og jeg selv har arbejdet med symaskiner siden 1986, og har været selvstændig siden 1999. Og har også arbejdet en del med broderisoftware. Ikke de sidste 3-4 år, men det vil jeg så sammen med jer prøve at hjælpe jer med at dygtiggøre jer, og mig selv selvfølgelig også. Men vi har butik i Odense, og med den bus, som jeg havde før, som I kan se nede til venstre, har jeg i 12 år kørt rundt i hele Danmark. Og nu har jeg så fået en ny bus. Jeg kommer til Korsør en gang om måneden, til Kvildefand, op i Fårup 4 gange om, eller Korsør det er en gang om måneden, og året rundt. Til Kvildefand i Fårup, der er det sådan cirka 4 gange om året. Hvor i Hemsø, det er også cirka 4 gange om året. Og så er der nogle andre steder også, jeg kommer med så sådan nogle ting. Vi har et showroom i Odense, nede ved Odense Havn, så det er ikke en butik, men det er sådan en kursuslokale, hvor vi har store kvildemaskiner, og der har vi så også afholdt det sidste EDB-software, som jeg vil komme videre med, eller hvad skal man sige, informere om senere. Det er meningen, at vi udover skal lave online-kurser, selvfølgelig også skal prøve at lave nogle fysiske kurser, hvor vi kan mødes og tale sammen. Det er også hyggeligt at kunne mødes, frem for at kun skal være online, tror jeg. Men det må vi lige prøve at finde ud af, hvad behovet er. Min plan i dag er, at vi skal snakke om de her punkter. Og som jeg starter med at sige, der er noget, der hedder Artlink, der hedder Creator og Designer Plus. Nogle af jer har købt, nogle overvejer at købe, nogle har en V8, som kan opgraderes til V9, og nogle har måske en gammel software, som er helt ned fra V4, som også kan opgraderes. Og det er muligt at opgradere de softwarepakker. Går man ind på Vaninas hjemmeside, vanina.dk, så vil man kunne se, om man skal ligge på software, så kan man se de forskellige valgmuligheder, man har med hensyn til V9-softwaren. Og jeg ved ikke, om kan I se, at jeg kører rundt med musen her også? Yes. Den her Creator, kan man sige, det hed i gamle dage Autodesigner, da det hed version 4, 5 og 6. Men nu hedder det Creator. Og Creatoren er hvad skal man sige, den billigste udgave, man kan købe, som så senere kan opgraderes til den fulde version. Den store forskel på de 2 softwareprogrammer, det er, der er selvfølgelig mange flere end det, jeg nævner nu, men den største forskel, det er, at med V9-softwaren, der kan man lave designen helt fra bunden. Det vil sige, at man kan manuelt klikke eller digitize, som vi kalder det, sten for sten, område for område, hvor hvis man laver et nyt design med creatoren, så skal man have et billede som baggrund, hvor softwaren så gætter ud fra billedet og laver et design. Men hvis tegningen ikke er særlig skarp eller særlig god i kvaliteten, så vil broderidesignet, som softwaren forsøger at lave, blive derefter. Og mange gange så de tegninger eller de logo, man skal
lave et produktdesign efter, kan være lidt sløret i baggrunden, og der kan være lidt for mange detaljer, og derfor så ender det altid med, som regel, at hvis man skal lave sin egen design helt fra starten, at man er nødt til at have version 9, hvor man kan lave det hele selv. Skal man ikke lave det helt selv, så er der ingen grund til at købe en version 9, fuld version. Så kan man nøjes med den der Creator, hvor man kan lave temmelig meget. Og det vil jeg selvfølgelig komme ind på de der softwarekurser, vi skal lave i fremtiden. Har man slet ikke brug for at lave noget, man bare vil åbne et design og overføre et design og eventuelt printe skabelonet, så kan man bruge gratisprogrammet, der hedder Artlink 9. Så det er egentlig en light-udgave af de to programmer her, Creator og fuld version 9. Men med Artlink, der kan man altid til hver en tid åbne et produktdesign, lige meget hvilken format man har, og så kan man konvertere det til en anden maskine. Hvis man nu ikke har en Banina-maskine, så kan man faktisk bruge det til det også, til at konvertere til andre formater, eller man kan bruge det til at sende direkte til sin symaskine. Så er der ikke, om der er nogen af jer, der har hørt om den der Wi-Fi-enhed. Den var I med i starten, og nu skal man så købe den, når man køber softwaren. Det er en USB-enhed, ligesom en USB-nøgle, man sætter bag på symaskinen. Og den bliver man installerer den og konfigurerer den, så den kører på sit hjemmenetværk. Og når man så sidder med sit software version 9, så kan man i stedet for at gemme på en USB-nøgle eller sende med kabel, så kan man sende trådløst til den her Wi-Fi-enhed, der sidder på symaskinen. Og når man så har sendt over i symaskinen, jamen så skal man så, på symaskinen åbne den fra en USB-enhed. Den bliver ikke overført direkte på skærmen, men den ligger inde i en USB-enhed, så symaskinen ser den som en USB-nøgle. Men det kan foregå trådløst. Og de andre hernede, det er, hvis man for eksempel har en gammel software, og man ønsker at opgradere, og man har en fuld version i version 4, 5, 6 eller 7, så kan man for 6.000 kroner få det til en fuld version 9. Man har også mulighed for, hvis man ikke har en fuld version i de gamle, og kan opgradere det, men det bliver temmelig dyrt. Så er det næsten lige før det er billigere at købe en ny. Men det er i hvert fald de muligheder, man har. Og I må gerne unmute nu, hvis I har spørgsmål til det omkring de forskellige typer software. Er der nogen, der har spørgsmål til det? Nej? Så tager jeg lige en slurk kaffe her imens. Det kan I ikke se, men det kan jeg selv se. Jeg går videre. Kom godt i gang, version 9. Det jeg har gjort her i min baggrund, det er lidt del af de skærmen igen, sådan at vi kommer ind i vores program. Så jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har det, men sådan ser det ud, når man starter version 9-programmet. Og hvis man trykker på Embroidery Canvas, så betyder det, at man starter softwaren op. De har også et rigtig smart, Embroidery Library. Det er en funktion, at i stedet for at man bruger sin stifinder på sin computer for at finde sine broderier, så kan man bruge den her stifinder. Så hvis vi kalder det en stifinder, så er det bare Baninas egen stifinder, hvis det giver mening. Så vi har jo muligheden for, når I skal åbne et dokument på jeres computer, så bruger I jo den mappe, der er nede i bunden af jeres computer, som vi kalder en stifinder, og så leder man jo rundt i computeren, og man kan se billeder og filer. Men hvis man gerne vil have set baggrunden rigtigt, som man kan se som ikoner her, de her ikoner, det er jo sådan en hurtigvisning af de filer, der ligger i de forskellige mapper på jeres computer. Og der hvis I bruger Embroidery Library, så er det meget nemmere at finde rundt og finde jeres broderier, men jeg skal nok vise det. Og når vi så åbner designprogrammet op, så ser det sådan her ud. Så det her, det er bare en PowerPoint, så nu vil jeg åbne det rigtige program, så jeg stopper lige min sharing, så I kan se mig igen. Og så kan vi tage en kop kaffe, så vi kan skylle halsen. Og så vil jeg prøve at dele vores Podi-program, eller Banina-programmet her. Den kommer her. Skal du bare se. Share. Sådan. Så nu er jeg inde i mit Banina version 9-program. Og hvis jeg nu klikker på Library, så vil I kunne se, at den åbner op i min computer. Og det her område her, det ligner ligesom vi har vores stifinder på vores computer. Men normalt, når vi åbner, jeg ved ikke, om I kan se den knap der. Nej, det kan I ikke se nede i bunden, hvor jeg åbner. Der kan I se, der står overførsler. Kan I se det? Nej, den viser nok kun programmet. Men jeg ved ikke, om I må gerne unmute nu i gang, for så kan I lige svare. I ved, når jeg siger, at det her det er ligesom stifinderne, er der så nogen, der er i tvivl om, hvad jeg mener med det?
at det ikke er den rigtige stifinder, men det er Baninas egen stifinder, som de kalder det. Embroidery Ja, Library. Det er I med på, ja. ja. Fordi så kigger man jo her. Man kan kigge ind på computerens C-drev, eller så kan man kigge i selve libraryet. Og der kan, hvis man kigger i mapperne, så kan man gå ind og se, hvad er der af spændende sager inde i computeren. Hvis jeg vil åbne en af de design, så kan jeg enten højreklikke på det, og så får jeg at vide, for eksempel ved egenskaberne, hvad det er for noget. Og der kan man se, hvor mange sting er der, hvor mange farver er der, og hvor stor er det. Men så kan man, sådan, inden man åbner, se detaljerne omkring den. Og ellers så kan jeg bare dobbeltklikke på det, eller højreklikke og sige åben, og så vil den åbne det direkte ind i vores Banina-program. Lige nu, der har jeg åbnet en fuld version V9, altså en Designer Plus. Og det kan jeg se, der står heroppe, Designer Plus. Så hvis man er i tvivl om, hvilken software man egentlig har installeret eller købt, så kan I altid se, hvad der står heroppe, om der står Artlink, eller Creator, eller Designer Plus. Der så står en dealer-version her, det er så fordi jeg jo er forhandler og har købt en speciel version, som vi kan simulere med også i de forskellige varianter. Så har man en Artlink, så vil man ikke kunne se alle de knapper herovre. Så vil man kun kunne åbne og lukke. Og har man en Editor Plus, vil de her Digitize mappe her, den vil heller ikke være der. Så de her, mange af de knapper, der er her, det er noget, som der kun er i Designer Plus-programmet. Men det, som man kan, hvad skal man sige, grundlæggende bruge programmet til, det er, at det ligner jo meget, hvis I kender Word og et tegneprogram. Så ligner det meget et almindeligt softwareprogram, hvor man kan gå ind i filer heroppe, og så kan man lave en ny baggrund, altså en ny fil, eller jeg kan også åbne et eksisterende, eller et design, jeg har åbnet før. Så hvis jeg nu klikker på et Open Recent, det betyder åben seneste, så kan den se, at på den her computer, der har jeg kun åbnet den her ene fil, fordi jeg har i sidste øjeblik måtte installere programmet på den her computer, fordi den anden gik ned. Så her er der ikke noget tidlig historik, den kan åbne. Men hvis jeg nu vil have en tilføjet design, så kan jeg sige tilføjet design med den her knap, der er heroppe, der hedder Insert Embroidery. Og det, der er forskellen på Insert Embroidery og Insert Artwork, det er vigtigt at vide i starten. Det er der mange, der er lidt i tvivl om og kommer til at lave lidt fejl. Så Embroidery, det er jo en færdig fil, hvor der er sten på. Og Artwork, det er en tegning. Så der er mange, der går ind og så siger, man, jeg vil gerne, jeg ved på min computer, der ved jeg, at jeg har en mappe med nogle tegninger, og den vil jeg gerne indsætte som et broderi. Men det kan man ikke sådan umiddelbart, den skal jo designes først. Så hvis vi skal indsætte et design, så er jeg nødt til at trykke på den, der hedder Insert Embroidery. Og hvis jeg så kigger i min computer, så kan man se, at jeg ligger her i stifinderen. Der ligger den i Public Embroidery, og så Benjamin 9 Embroidery. Det er nogle gratis motiver, vi får med, når vi installerer programmet. Så alle de her mapper her, de ligger inde i installeret på jeres computer. Og så kan jeg så scrolle rundt, fordi jeg gerne vil indsætte et broderi. Og når jeg så finder det broderi, jeg gerne vil have, så kan jeg sige åben. Så nu har jeg to design. Så hvis I har en Banina broderemaskine, så, så er det ligesom, når man indsætter flere motiver. Forskellen på et designerprogram, det er bare, at hvis I kigger på, kan I se, at når jeg klikker på den her, så er sommerfuglen ikke øh, grupperet. Det vil sige, at hvis jeg nu kommer til at gøre sådan, så har jeg ødelagt den. Og der skal man passe på, når man indsætter et design, og så få den grupperet, inden man flytter rundt på dem. Og når jeg siger grupperet, så mener jeg siger lige undo. Vi har jo sådan en god knap heroppe, der hedder undo. Så hvis I kommer til at lave noget koks i den, så bruger I bare undo-knappen her. For kan I se, så kan jeg komme tilbage igen. Så hvis jeg går tilbage, så siger jeg, nu vil jeg gerne lige gruppere det her op, fordi jeg er bange for at ødelægge det. Så kan jeg bruge nogle genvejsknapper, der hedder Ctrl A for eksempel. Se, så bliver det markeret. Eller jeg kan også gå op i mine knapper heroppe, og der kan jeg også finde mine knapper, hvor jeg kan sige markere alt. Den er heroppe. Skal vi se en gang. Der. Designs View. Så vi siger Ctrl A. Og hvis jeg så, så jeg skal se, om jeg kan fjerne, jeg har sådan en kontrolpanel heroppe, som tager og fjerner mine knapper. Jeg kan ikke se knapperne, så det kan jeg måske nu.
Jeg gør lige sådan her, så måske. Så det er det, jeg skal lære med Zoom. Der er sådan en værktøjslinje, der driller mig. Så den skal jeg lige have væk. Kan vi gøre det? Hvad gør jeg? Der kom den væk. Sådan. Så jeg markerer dem alle sammen, så man kan se, at de bliver lille af det hele, og der er firkanter omkring. Og så vil jeg gerne gruppere dem. Så jeg trykker på Arrange, og så trykker på Group. Og man kan se symbolerne her, det er ligesom om den låser dem. Så når jeg har grupperet et design, så kan jeg flytte det, så det er en enhed. Og hvis jeg nu siger undo, og rører ved designet, og så siger jeg skal lige undo igen. Der. Skal vi se, hvor mange gange jeg skal undo. Så siger jeg bare op her, arrange her, siger ungroup, for det er jo sådan, den var der før. Så kan man sige, at nu kan jeg skille designet af. Så nu ødelægger jeg mit design. Det der med, at man kan ødelægge det, det kan man selvfølgelig også bruge til, hvis man vil stjæle noget fra et design og kopiere over til noget andet. Men jeg prøver lige at gruppere det igen, og ved at sige undo her, så jeg samler det hele. Og så siger jeg marker alt. Og så siger vi group. Så er det, at jeg vil sætte et nyt design ind igen. Så jeg trykker på Insert Embroidery. Jeg fandt et design ved at prøve at kigge ned. Jeg kører med piltasterne. Og når jeg så har det design, jeg gerne vil have, så siger jeg åben. Inden jeg flytter det, går jeg så op i min Arrange, og så siger jeg Group. Fordi så har jeg låst designet, så jeg kan flytte med det. Kan I se? Giver det mening? Så når man åbner et design første gang, så er det ikke grupperet. Det vil sige, at det ikke er låst. Og begynder man at flytte med det, så går det i stykker. Så man skal lige, når man åbner et design, sørge for, at det er grupperet. Så grupperet, så er det låst. Og hvis jeg ungrouper det igen, jeg markerer det. Man kan altid se det, at der er firkanter omkring, at den er markeret med min piltast. Jeg kan se det værktøj, jeg har herovre, det er min markeringsværktøj. Den skal være aktiv, så hvis man pludselig har vendt og trykt på et andet værktøj, og så tænker jeg, kan sige, at jeg har trykket på Open Object her ved en fejl, siger vi, ikke? Og så op i mit hoved, der vil jeg gerne markere min sommerfugl. Men så sker der noget mærkeligt noget. Og det er jo fordi, at jeg har skiftet værktøj, uden jeg lige tænkte over det, så jeg skal have fat i mit markeringsværktøj. Så jeg trykker på markeringsværktøj, så kan jeg se, at jeg har valgt værktøjet, og nu kan jeg trykke med min mus på på det design, jeg gerne vil have. Så det var det første, jeg lige vil sige omkring, når man åbner et design, eller indsætter et design, så skal man lige passe på, om de er grupperet eller ikke grupperet. Har I spørgsmål til det? Nej, så kører jeg videre. Noget andet, man skal lægge mærke til også, hvis man skal åbne et design. Hvis jeg nu går ind og siger New, så tager jeg et nyt projekt. Det vil sige, at det andet projekt, jeg har, det er ikke væk. Det er faktisk, det ligger i baggrunden. Så hvis I kan se, der står en lille tekst her, hvor der står Stompwork Flower, og så har jeg en, der hedder Design 1. Det er mit nummer 2 projekt. Så hvis jeg trykker på den her op, så har jeg i baggrunden det første projekt, jeg havde åbent, og hvis jeg trykker på Design 1 her, det er fordi, jeg sagde New, så har jeg en tom baggrund. Hvis jeg nu siger åben, et nyt design, nej, det var ikke det, jeg skulle sige. Indsæt selvfølgelig. Indsæt. Så hvis man kigger hernede i bunden, så står der, at den vil lede efter, den vil sortere eller filtrere efter en bestemt type broderidesign. Og når det er et Benina-program, man åbner op fra starten, jamen, så vil den selvfølgelig forsøge at finde Benina-filer. Men det kan jo godt være, at I har en mappe på jeres computer, hvor I har filer fra Husqvarna eller FAF eller et andet format. Så kan man gå ind og så trykke på den her, der hedder All Embroidery Files, hvis I ikke ved, hvad det hedder. Så hvis jeg trykker All Embroidery Files, vil jeg anbefale jer, hvis I skal sidde og lede efter filer på jeres computer, så skal I vælge den funktion, for ellers så vil den her mappe være tom. Jeg kan godt give et eksempel. Hvis jeg nu siger, at jeg tror, at alle sammen her, at det er FAF-filer, det tror jeg. Se, så forsvandt alle filerne, fordi den sorterede dem væk, den filtrerer dem væk. Så det, at min åben-funktion, den spørger mig, hey, hvilken filer vil du kigge efter? Og så har jeg så her fortalt, at jeg vil gerne kigge efter Husqvarna Viking-filer, VP3. Og så siger jeg, at der er ikke nogen i den map. Og så tænker jeg, det var da mærkeligt, jeg ved, at der er masser af broderifiler.
Men det er jo så, fordi jeg har valgt at filtrere efter et forkert filformat. Så hvis jeg nu går op og siger alle formater, fordi jeg aner ikke, hvad filen hedder, jeg er usikker på, hvilken format den har, så trykker jeg på den her. Oh, tilbage igen. Der var den. All files. Se, så kommer den jo frem usorteret. Altså det vil sige, at den filtrerer ikke. Så hvis der lå alle mulige blandede filer fra alle mulige formater, så vil de komme frem her. Så giver det mening, at I skal huske, at når I åbner et ProDesign, så vær opmærksom på, hvad står der egentlig nede i bunden på computer, eller nede i den der i filter dernede. Og hvis I er usikre, så skal I køre helt op i toppen, og så vælge All Embroidery File. Så bliver de ikke sorteret, så får I råt vist, hvad der er inde i den. Jeg åbner min hund, og så kan I se, at den består af forskellige farver, ting og sager. Og så er der nogen, der spørger mig, jamen, jeg vil gerne have nøjagtigt de her farver, den vil jeg gerne have, den skal se ud som sådan. Og herover der har jeg noget, der hedder en colorfilm, hvor vi kan se farverne. Så selve colorfilmen derovre, den viser mig de forskellige forløb af farver. Og der er flere måder at ændre farver på. Den smarteste måde, det er, at man går ind i det, der hedder design heroppe i Thread Colors. Og inde i tråd, eller Thread Colors, der har I mulighed for at hernede i den nederste trådkort, altså fortælle, hvilken farve er det, I har på hylderne derhjemme. Så hvis I for eksempel har købt tråd hos mig, så har jeg den, der hedder en Robinson Anton polyester. Det er den der. Så det her, det er de farvekoder, som der findes inden for det trådkort, jeg har i min butik. Og hvis I gerne vil have, at det skal være det samme som der, kan I se, at der står Isakort her. Og jeg ved ikke, hvordan den farve Isakort, den er i en Robinson Anton. Så det jeg gør, det er, at jeg siger match og assign all. Så skete der det, jeg ved ikke, om I lå mærke til det, at nu står der pludselig Robinson Anton, Super Bright Polyester. Den skiftede ikke farve, men den skiftede farvekode. Så nu har jeg ændret, hvad skal man sige, min data, sådan at jeg siger apply, for at den skal huske det. Tryk OK. Sådan at når jeg går op i filer her, og så siger en print preview, det er nemlig også en smart funktion, print preview. Så kan jeg se her de farver, jeg skal købe, eller hvis I har dem allerede, hvad I skal finde på jeres hylde, inden for eksempel Super Bright Polyester, som jeg har. Så når man åbner et design, jamen, så har den jo, hvad skal man sige, at designet programmeret med, at det har nogle bestemte farver. Previous view her. Så det, man kan bruge det her til, det er, at man kan for eksempel printe den ud, sådan så det er en skabelon, så man kan se, forstå, hvor den er. Man kan se, hvor mange farver der er. Og man kan også bestille farven, eller gå ind på sin hylde og finde en rigtig farve, inden man starter op. Så det er sådan en god forberedelse på, inden man går i gang, at så har man styr på at skal finde farverne frem. Man kan også printe det ud her, men det var bare sådan en visning. Der er flere måder, man kan få det her vist på. Så hvis du trykker på Options, så kan man gå ind og fortælle, om den skal vise med en ramme i baggrunden, eller om det skal være en til en. Og jeg kan se, at jeg har trukket her, Zoom to 1 to 1. Så den størrelse, jeg printer ud, det er den rent faktiske originalstørrelse. Hvis det nu var et kæmpe design, så ville den jo ikke kunne være på et stykke papir. Så kunne jeg suge i Zoom til fit, bare fordi jeg vil have det som dokumentation. Men hvis jeg gerne vil bruge det som en template til at se, hvor stor er den virkelig, så måtte jeg bruge den der, og så må den jo bare printe mange stykker papir ud og dele, så selve programmet deler tegninger op i flere stykker papir. Man kan sige, om det skal være design view, eller om det skal være, altså om den skal vises med sting, eller om den skal vises som uden sting. Så hvis man siger artistic view, så vil den vise det som om, at det er syd, når man bruger det. Kan I se nu ser det lidt pænere ud. Så man kan få det som en teknisk tegning, eller det skal ligne en broderet tegning. Jeg siger escape, for at komme tilbage igen. Så det jeg gjorde, det var, at jeg åbnede et design med min insert broderi. Jeg finder en mappe, hvor jeg har broderierne.
hvis jeg ved, at jeg er inde i en mappe, hvor der er broderier, men den ikke kommer frem, så kan jeg gå ned og ændre på mit filter, og så kan jeg sige, vis mig alle filer. Og når jeg så har åbnet et design, eller fundet det design, jeg vil have, og siger åbn, så har jeg kombineret to designs nu. Så nu er det meget stort. Hvad kan man så gøre? Jo, jeg kan zoome ud her. Så hvis jeg nu trykker Zoom to Fit, selve zoom-knappen her er også et værktøj, man kommer til at bruge rigtig meget. Så nu kan jeg flytte rundt med mit design her. Så nu lige nu, der kommer jeg til at duplicate her, fordi jeg bruger min mus forkert. Så jeg siger lige undo her. Sådan der. Og se, nu er den skilt af. Kan I se det? Nu glemte jeg at groupe den. Og det kommer I til det her, så det skal ikke være ked af, så I kan bare sige undo igen, indtil den er samlet. Så nu har jeg samlet den, og jeg kan markere den, og den er markeret. Og så jeg kan gå ind og sige, øh, hvad hedder det, gruppere den. Den var inde i cancel, jeg siger lige igen, det er min mus, der driller her. Det bedste, det kan jeg også anbefale også, fordi nu har jeg så skiftet computer igen. Jeg anbefaler altid at bruge en rigtig mus, i stedet for den der touchpad. Jeg har sådan en bærbar nu, jeg sætter med, hvor jeg bruger fingeren, der kører rundt på den der lille firkant, der er foran tastaturet. Og det er noget rod, hvis man skal designe, der er det altså bedst at have en, øh, en rigtig mus på. Så hvis jeg prøver at sige undo, og så siger indsæt igen, så ser vi finder den store der. Sådan, nu er den jo markeret, og så har jeg så mulighed for at kunne gruppere den og flytte den. Hvis jeg nu vil stjæle noget fra de her designs og lave noget nyt, hvis jeg nu godt kunne beholde den hund, og jeg vil gerne have den der stjerne der, så kan jeg så ungroup den igen, fordi lige nu, hvis jeg rører ved stjernen, så markerer jeg hele filen. Så går jeg ind og siger arrange og ungroup, så markerer jeg den, jeg gerne vil have, måske, og så trækker jeg den ud, hvis jeg vil have stjæle den der. Og hvis jeg gerne vil kun have fisken også, så har jeg mulighed for det. Så hvis jeg nu prøver at trække en firkant omkring fisken, så fik jeg lidt for meget med, men det kan jeg så, hvad skal man sige, pille fra lige om lidt, fordi tingene, de, hvis jeg laver en firkant, så får jeg for meget med. Så jeg har andre muligheder for også at kunne kopiere og klippe. Jeg kan ikke bare trykke på den der, fordi hvis jeg tror, jeg får fisken ved at røre outline, så får jeg kun noget af fisken. Så først så vil jeg markere det, jeg vil have der, og så kan jeg sige højreklik, og så vil jeg klippe det. Jeg vil klippe det. Og så vil jeg prøve at gå længere ned, og sige højreklik igen, hvis jeg kan få lov til det. Edit, paste. Fordi nu har jeg fat i den. Og så zoomer jeg ind igen. Og enten så bruger vi vores zoom-værktøj, hvor vi trykker på forsørgelsesglasset og trækker ned. Og så kan jeg så sige, den der gider jeg ikke have. Så den klipper jeg, cut eller deleter den. Så er der to måder at slette på. Man kan trykke delete, jamen så fjerner den fuldstændig. Og hvis du trykker cut, så fjerner den også, men så er den i udklipsholderen, til jeg kan bruge den senere. Så hvis man måske vil bruge den til noget andet, så kan man sige cut, og så bagefter sige paste, så bliver den sat ind igen. Og hvis jeg slet ikke vil have den nogensinde, så trykker jeg delete. Det samme kan jeg gøre den der, højreklik og delete. Så tager jeg igen og markerer min fisk, og så går jeg op og siger grup, så jeg grupperer den. Så nu er jeg hugget fisken ud fra et eksisterende design, og så prøver jeg lige at zoome ind to fit, zoom to fit, fordi så har jeg det hele. Og så vil jeg gerne have det der væk, så det markerer jeg lige med firkant, højreklikker, den smutter lige for mig, jeg prøver igen, firkant, og højreklik, og delete. Tager fat i min fisk, og trykker hen. Så nu kan vi begynde at lave et nyt design uden for noget forskelligt. Så det er sådan bare lige for, jeg kommer lige til at dobbeltklikke igen, fordi jeg ikke har min mus. Så vi kan altså flytte rundt med tingene nu, som vi har lyst til.
Så giver det mening, at man kan indsætte design, man kan stjæle fra de forskellige design, og lave nye design ud fra eksisterende. Det kan man med en creator software. Det kræver ikke den fulde version, en Designer Plus. Så det jeg har gjort her, det kan man lave i den almindelige version Creator. Må jeg lige spørge om noget? Ja, Hvordan, den der firkant, du fik om fisken, hvordan fik du den? Altså, ja, venstre klikkede du bare og markerede? godt spørgsmål. Så det der er vigtigt, er, at man lige har markeret den værktøj først. Select-værktøj, den skal være aktiv. Og så kører min mus hen og stiller mig, hvor jeg tror, at jeg kan, hvis jeg trækker en firkant, det vil sige, at jeg placerer musen øverst til venstre, uden for området, venstre klikker, og så trækker jeg musen ned, imens jeg holder venstre knap ned. Og når jeg så har firkanten, så slipper jeg venstre knap, så har jeg en markering. Super. Og man kan se, at den er markeret, fordi der er firkanter på, Ja. og den er ligesom lilla. Yep. Hvis jeg tager fat i hjørnerne hernede med musen, hvis jeg kører stille rundt hen med musen, så skifter musen symbol. Så står der faktisk, hvor stor den er. Og hvis jeg nu gerne vil have den i en bestemt størrelse, for eksempel 35 mm bred, så trykker jeg på venstre museknap. Og imens jeg trykker og holder på venstre museknap, så trækker jeg ned, kan I se, så ændrer størrelsen sig. Så jeg kan se det med mine øjne, at den bliver større, men jeg kan også se på tallet. Og så stopper jeg for eksempel med 30 mm, så jeg får den størrelse, jeg vil have. Jeg kan også dobbeltklikke på motivet. Så hvis jeg dobbeltklikker med venstre museknap, så får vi fra egenskaberne frem. Og der kan vi også ændre på de forskellige ting, der er inde eller som har med det her design at gøre. Så det er altså ikke hele designet, det er kun den lille stjerne, at jeg får egenskaberne for. Så dobbeltklik, der kan vi ændre på hele, hvad skal man sige, hvordan det er bygget op. Hvis man for eksempel ønsker at ændre på fieldstitch, og fieldstitch, hvad er fieldstitch for noget? Hvis I lægger mærke til strukturen der, det er det, vi kalder, den fieldstitch, den har, det er en struktur. Og herover kan I se, der er også en fyldesting, en fieldstitch. Og som udgangspunkt, så er der 30 standard udfyldningsstrukturer, så hvis I vil have en anden struktur, så kan man vælge at trykke på for eksempel nummer 2, så kan man se, at der er sådan en lille preview her, at strukturen ser forskellig ud. Så kan I se, når jeg ændrer på de forskellige numre, så får jeg forskellige strukturer. Og hvis jeg trykker på apply, se, så ændrer strukturen sig, altså fyldestingene. Så I kan altså manipulere med baggrunden, hvordan det ser ud med de der fieldstitch-strukturer. Der er en teknisk tegning her af, hvordan stingen egentlig er bygget op, og så er der en simulering af, hvordan det ser ud. Så man kan prøve sig lidt frem, så sige apply igen. Eller tage en anden en. Apply. Og så kommer der noget sjovt, som jeg godt kan lide at bruge, det er jo undo. Prøv at se, nu bruger jeg undo-knappen som en lille film. Så hver gang jeg trykker undo eller redo tilbage igen, så kan jeg sidde og hygge mig med, hvad var egentlig flottest. Så når jeg laver lidt boligdesign, så er jeg tit i tvivl om, hvad jeg egentlig skal bruge, og så tager jeg og prøver mig lidt frem. Og bare prøve løs, fordi så bruger jeg egentlig undo-knappen her som sådan en lille film, for at gentage, hvad var det egentlig, hvordan så det ud. Og så beslutter jeg mig så, hvad jeg vil have. Jeg kan lige vise ganske kort, at der er mange flere fyldesting end de her 30. Hvis man klikker på filstitch eller filtype her, så går det helt agurk med, hvor mange typer fyldesting der er. Så hvis man tager fancy stings for eksempel, så er der rigtig mange baggrunde. Man kan for eksempel få det til at ligne nogle bogstaver. Og så sige apply. Så det er et i for eksempel, der bliver puttet ind i der. Og sådan kan man gå ind og kigge, om der er noget spændende. Er det ikke vildt? Så det er jo, altså mange gange så bliver det næsten helt forfærdeligt, fordi har man for mange valgmuligheder, så kan vi ikke beslutte os jo. Hvad sådan skal vi gøre? Der er for meget at vælge imellem. Og grund til at trykke på apply i stedet for OK, hvis jeg nu har trykket OK, så forsvinder min dialogboks. Så hvis jeg nu gerne vil lave den om igen, så er jeg nødt til at trykke dobbeltklik på den, og så kan jeg så tage en ny fil. Og så sige den der for eksempel. Ikke? Og hvis jeg nu trykker OK igen, så forsvinder dialogboksen. Så i stedet for at trykke OK, men trykker på apply, så beholder jeg den her dialogboks. Det kalder jeg en dialogboks, den her. Selve min dialogboks, den bliver stående, sådan at jeg kan hurtigt vælge noget andet.
Giver det mening? Så hvis man trykker OK, så lukker den ned hver gang, så skal jeg åbne dialogboksen. Trykker jeg Apply, så bliver den stående. Og sådan er det med mange af de ting, man senere måske skal lave i designprogrammet. Så er det jo træls at skal åbne funktionerne hele tiden. Så kan man bare trykke Apply i stedet for, indtil man er tilfreds. Så det var lige ganske kort, hvordan vi kan klippe noget ud fra et eksisterende design. Vi kan ungroupe og gruppere et design, for at de skal være låst eller ikke låst. Og vi kan ændre strukturer, og vi kan ændre størrelse. Så længe at den her markeringsværktøj er aktiv, så kan jeg markere et design, og der er 2 markeringer, skal I lige lægge mærke til også. Så man kan markere en gang, så bliver det firkanter, så kan man ændre størrelsen, og hvis du trykker igen, så kan man dreje. Så det jeg gør, det er, at jeg tager fat i musen, trykker på venstre musetast, holder på venstre musetast og trækker med musen, indtil man får den vinkel, man vil have. Zoom ind og ud. Og det tit, der går det galt. Det gjorde det for mig i starten, at jeg kom til at zoome for meget ind. Så hvis jeg nu for eksempel kom til at zoome helt vildt ind og sige, hvor er jeg henne? Jeg kan ikke se det. Hvordan kommer jeg tilbage? Det er noget, som jeg bøvlede med i starten, da jeg skulle prøve at lære programmet at kende til. Pokkers, hvad skete der? Så skal jeg lægge mærke til zoom-knappen heroppe. Så trykker jeg bare på zoom-knappen, og så siger jeg to fit. Bum, så er jeg tilbage igen. Så mange gange, der vil man altså komme til at lave noget helt vildt koks, og så bare til at tage det stille og roligt, tryk på zoom-knappen, og så sige to fit. Ja. Du skal lige unmute, hvis du vil spørge. Ja, Morten, jeg tænkte på, når det nu er, som du siger, at man kan holde på de der punkter, der er i op ved stjernen, Ja. og så kan du vride den rundt. Hvis man nu gør det sådan, at de er markeret alle sammen, kan man så ikke bruge den, hvor man op ved din 45 graders i anden, eller nederste linje lidt længere ude der. Nå, Det er så også gør man drejknappen. det hele. Yes. Okay. Man kan ikke gøre det kun med stjernen. Jo. Okay. Så enten så markerer den man anden... kun, så enten så markerer du kun stjernen, og hvis du vil markere det hele, så trykker I Ctrl A på jeres tastatur, så bliver alt markeret. Ja, okay. Jeg kan også Men det var zoome mere ud. det der med, at man ikke skulle sidde og, du ved, og skulle lige fange den og sådan noget der. Ja, det kan godt være svært. Det kan det, ja. Så hvis jeg vil markere det hele, så kunne jeg trykke Ctrl A, eller jeg kunne tage min, så længe værktøjet er markeret heroppe, så trykker jeg med venstre museknast øverst til venstre for eksempel, og trækker en firkant, mens jeg holder venstre musetast nede, og så slipper jeg. Så har jeg markeret den. Så der er flere måder at markere på. Og jeg kan også gruppere det, så hvis jeg nu vil sige, nu er det jo perfekt det her, jeg vil ikke have det skilt ad, så er det, at jeg husker at gå op og bruge min funktion, der hedder gruppere det. Det er vigtigt at bruge det værktøj, fordi, kan I se, når jeg rører ved det nu, bum, så er det hele markeret. Nu kan jeg ikke skille ad. Så nu er det låst. Så nu kan vi tilføje noget andet, uden vi ødelægger det her. Så nu går der koks i min skærm her, kan I se. Nu går det helt agurk her, ikke? Så jeg siger undo. Sådan der, så er jeg tilbage igen. Så er der noget med bogstaver. Og selve bogstaverne, de ligger, og det er lige meget hvilken, om man har creator, eller man har fuld version. Så kan man lave bogstaver, men den fulde version har så bare endnu flere bogstavtyper, end creatoren har. Så hvis man tager ind i teksterne, lettering, den er hernede, og trykker på venstre knap, trykker på den der, dobbeltklikker. Hvis man dobbeltklikker på den, så tænker man, hvad pokker sker der? Der sker jo ikke noget. Men hvis man lægger mærke til hernede i bunden, der, så står der press mouse button to start. Så der er 2 måder at lave tekster på. Den ene er, at man markerer med venstre museknap sin tekst, og så trykker jeg et tilfældigt sted. Kan I se, så blinker markøren nu, ligesom det er en tekstbehandling. Og så kan jeg skrive med mit tastatur et eller andet. Og når jeg så trykker enter, så er der sten på. Jeg kan fortryde igen. Og så har jeg den anden måde at gøre. I stedet for at venstreklikke, så højreklikker jeg. Så får jeg den her type dialogboks frem. Så den her, den fik jeg frem ved at højreklikke på bogstavet.
Jeg prøver lige at slukke den. Så nu venstreklikker jeg. Så skal jeg trykke et bestemt sted og skrive. Og trykke enter. Jeg fortryder. Eller jeg højreklikker på min bogstavknap. Så får jeg den her dialogboks frem. Og nu kan jeg så skrive Vanina. V9 for eksempel. 9. Og så, hvis I er vant til at lave noget tekstbehandling, så minder det her meget om et tekstbehandlingsprogram. Man kan vælge fontene hernede. Og alle de font, den kommer frem med her, hvor der er sådan en zigzag-symbol, det er forprogrammerede, perfekte fonte fra Banina. Det vil sige, når man bruger en af de fonte her, så garanterer softwaren, eller Banina-softwaren, at de får det perfekt. Hvis man går længere og kigger ned, så står der True Types. Og True Types, det er alle de fonte, der ligger i jeres computer i forvejen. Så når man køber en computer, så er der altid nogle skrifttyper installeret til for eksempel Notepad og WordPad, hvis man har nogle små, hvad skal man sige, programmer. Installerer man Word eller andre tegneprogrammer, så får man endnu flere tekster, True Types. Og hvis jeg vælger en af dem, og siger Apply, så skulle vi gerne lige op og kigge her, så vi lige kan tage den væk, så vi kan se det. Så kan man se, nu har vi fået en tekst med en ikke, hvad skal man sige, forprogrammeret original teksttype. Så hvis jeg fortryder nu, jamen så kan jeg bare gå ind og gå op og kigge her, og så tager jeg en anden en. Så vil jeg se, at den simulerer ligesom, hvordan det ser ud. Og så siger jeg Apply. Og igen bruger jeg Apply-knappen i stedet for OK, fordi jeg er usikker på, hvordan skal min font se ud. Så jeg vil gerne eksperimentere, derfor bruger jeg altid Apply-knappen. Og hvis du er sikker på, at jamen, det er bare den, det skal være, jamen, så trykker jeg OK, og så er det det. Så hvis jeg nu trykker OK til den der, og siger, det er bare den, jeg vil have, så slukker dialogboksen. Og så har vi vores nye Vanina V9. Jeg kan tage fat i hjørnet med venstre knap, jeg kan trække i den. Jeg kan tage fat i midten her, og så kan jeg manipulere den opad. Og jeg kan tage fat i siden og skubbe den sammen. Så er der altså flere måder, man kan ændre et design på. Hvis man tager fat i hjørnerne, så bliver det proportionalt lige stort. Tager man fat i midten og skubber ind og ud, så maser vi designet sammen. Og hvis jeg tager fat i midten der, så maser vi det sammen i højden. Så det er i højden, og det er i bredden, eller proportionalt. Giver det mening? Så nu har jeg et design her, som er låst af noget, jeg har stjålet, sat sammen med et, jeg har åbnet, og lavet til et nyt design, altså en enhed. Og så har jeg så sat et bogstav, eller valgt at skrive nogle typer ind. Så. Senere i noget af det, som vi kommer ind på i de kurser, vi skal lave i fremtiden, så kan vi, og det er bare en smagsprøve, man kan manipulere med stort set alt i designerprogrammet. Så hvis man ønsker at sige, at det er ikke lige den font, det er den font, der ligner allermest. Jeg kan ikke finde den perfekte font, fordi den font, jeg vil have, den ser altså anderledes ud i det område her. Så kan jeg reshape det. Så hvis man trykker på reshape-knappen, så kommer der så nogle, og nu zoomer jeg lige ind, og jeg skal nok gøre det kort, så det ikke bliver for langhåret. Vi skal også huske tiden jo, hvad er klokken? Vi har god tid. Så det jeg gjorde, det var, jeg gør lige forfra. I stedet for at bruge det her værktøj, som hedder Select, hvor jeg kan bare vælge et design, så vælger jeg først designet, og så siger jeg Reshape. Så skifter, hvad skal man sige, så kommer der nye ikoner, vi ikke har set før. Og hvis jeg nu zoomer ind på den, så vi virkelig kan se, hvad jeg laver. Jeg tager min zoom-knap, venstreklikker, holder venstre knap inde og trækker en firkant over mit B, så jeg får et kæmpe B. Det bedste, man kan gøre, når man designer, det er simpelthen at få det op så stor størrelse som muligt. Jeg kan se, at der er sådan en lille firkant, så der er sådan en diamant her. Så den her diamant, den kan jeg trykke på der, og så kan jeg få fat i selve designet. Hvis jeg så trykker på den der, jeg skal lige tilbage igen. Så.
Det var mig, der gjorde forkert. Jeg vælger den lige en gang til. Sådan. Ja, så prøver vi igen. Der. Så hvis jeg rører med museknappen, altså jeg valgte først mit select for at få den markeret, så trykker jeg på reshape-knappen, og så trykker jeg på en af stregerne med min reshape-knap. Så kommer alle de punkter frem, som den er designet med, det her B. Og det er det, vi kalder de digitize-punkter, altså de punkter, altså programmet har fundet ud af, at den skal bygge et B op med. Det kunne vi gøre selv manuelt også, hvis vi var skrappe. Jeg kan så tage fat i de punkter her. Jeg markerer punkten, altså jeg flytter min mus hen til den runde prik, trykker og trækker. Så nu ændrer jeg på mit bogstav. Trykker og trækker. Og I kan se, at der er nogen, der er firkanter, og der er nogen, der er runde. Og så er der dem, der er vinkler. Så det der, det er vinkler. Så nu ændrer jeg vinklen på den, hvis jeg synes det. Så I kan se, at vi har altså masser af mulighed for nu at lave om på vores design af vores bogstaver. Så har vi en font, som næsten ligner, så kan vi altså lave den om, så den bliver perfekt. Og så plejer jeg jo så bare at have billedet i baggrunden, så man har den at kan kopiere efter. Og igen kan jeg sige undo, hvis jeg ikke vil have den lavet om. Så har vi ikke ødelagt noget igen. Så hvis jeg nu siger zoom to fit igen, zoom to fit, så har jeg også noget med nogle knapper, hvor jeg kan tage fat i den sådan her. Og hvordan fanden gjorde jeg det? I kunne ikke se, hvad jeg gør på tastaturet. Men det jeg gjorde, det var, at jeg markerer den diamant på det bogstav, jeg er fat i, og så trykker jeg shift-knappen ned, mens jeg trækker med musen. Så der er sådan nogle hemmelige knapper, vi kan lave med senere, når vi skal afvende bogstaver, så vi kan virkelig få bogstaverne til at stå, som vi har lyst. Men det skal vi nok komme ind på efterfølgende også. Nogen ellers, der har spørgsmål til bogstaver? Nej? Jeg vil lige prøve at komme tilbage til min hovedmenu her, hvor hej, der var jeg, hvor jeg viste min PowerPoint. Den havde jeg her. Sådan. Så gør vi den lige stor igen. Den kører det godt med. Så I kan godt se PowerPointen, ikke også? Det er bare min, der lige daller her. Hvorfor gør den det? Jeg prøver lige en gang til. Al den her teknik, man skal til at lære. Sådan der. Og sådan der. Ja, der var den. Så det var fordi, jeg skulle lige se, om jeg så ikke tager sulten her, hvad jeg gerne vil vise. Så jeg har snakket om, hvad forskellen var. Forskel på profiler og typer. Billederne har jeg ikke vil snakke så meget om endnu. Og hvordan man konverterer. Vi skal tilpasse størrelse, det har vi taget lidt om. Og lave tekster. Udskriften har vi kigget på også med det der artistic view, hvor vi kunne se, hvordan det så ud med print preview, hed det. Overført til maskinen, ja. Så vi går lige tilbage igen. Så vi går tilbage til designerprogrammet. Og siger. Og så går vi ind i Panina-programmet igen. Der. Sådan. Hvis jeg nu skulle sende det her over til min symaskine, eller hvis jeg skulle have det over på en USB-stik, så har vi flere muligheder. Hvis man kigger op i den her menu, værktøjslinje, så er der nogle genvejstaster. Og alle de knapper, der er heroppe, det er faktisk nogle knapper, der findes inde i de knapper, der er her. Så alle de her funktioner, vi har, der har man valgt at sætte de funktioner, som man bruger allermest, den har man lagt herud som en genvejsknap, som ikke skal ind og lede efter dem heroppe. Men vi har noget, der hedder sendt til symaskinen, den er her. Så hvis jeg trykker på den, så siger den til mig nu, siger den så, der er alt for meget, mit design fylder meget mere end den hub, jeg har valgt. Og der har jeg selvfølgelig lige glemt at vise noget, så inden jeg sender det over til designet, så kunne det måske være rart at se,
passer den til den hoop, jeg tror, som jeg har gjort klar. Og hvis man går ind i selve view, så kan vi sige show hoop. Og nu har jeg en simulering af, at jeg har sådan en standardramme på 10 gange 13, og der kan vi godt se, at det fylder lidt voldsomt. Så jeg skal bruge en større hoop. Så hvis jeg vil ændre hoopen, så kan vi gå ind og så ændre på den også. Det var ikke den. Det var sådan en gang. Hoop. Der. Der. Så selve show hoop, det er den hoop, vi har valgt. Og vi kan først også vælge, om vi vil se de der grids. De er også meget rare at have, når man designer. Lige nu er gridsene 1 centimeter per tern. Så hvis jeg nu for eksempel skulle have alt det der til at passe, hvis jeg siger, at det skal fylde, det skal være ned i den her lille ramme, så kunne jeg markere det hele, trykke Ctrl A. Og så kunne jeg selvfølgelig bare trække den sammen. Ctrl A. Og så kunne jeg gøre den lille. Eller også så kunne jeg definere det ved at højreklikke den. Jeg kan sige undo igen. Ja. Ctrl A. Og så kan man dobbeltklikke på den. Så skulle vi gerne have noget, der hedder størrelse på den her. Skal vi se, hvor vi har størrelsen. Plejer vi at have. Ja, så har vi den faktisk heroppe. Kan I se, der står bredde gange højde her. Så hvis den skal være 100 i den ene side, så kan jeg få det til at passe med det samme. Så vi har altså et værktøj heroppe, at hvis jeg markerer det hele, nu er det hele markeret, så kan jeg heroppe definere, hvor stort vil jeg have det. Så bredden, det er i millimeter, og højden er nu 63 i højden og 100 i bredden. Så nu kan det være der. Så nu trykker jeg på send til symaskinen. Der. Og jeg vil gerne sende alt. Og lige nu, og det er en ny funktion, de har lavet efter, den er blevet opdateret. Der skal man definere, hvilken slags maskine man har. Så der kan man gå ind, og så kan man sige tilføj. Og så skal man så finde, hvad for en slags maskine har man. Og man kan fortælle, at jeg har for eksempel en Bernina 700, eller ja, det kunne være en 770 for eksempel. Den kører med XP-format. Og det er den der. Og hvordan ved jeg det? Så ganske kort, så viser de her tegn, at hvis man har den sidste nye symaskine, der hedder Pro, den hedder 790 Pro, den er blevet jo trådløs, den er indbygget trådløs funktion, så den kan sende direkte til maskinen. Det her det er til vores gamle Bernina 180, så der står faktisk, når man kører musen henover, så kan I se, der står en tekst, Connect Sewing Machine via Wi-Fi. Eller til en Artista 185, det er det helt gamle. Hvis man skal sende til for eksempel EXP, og det er alle de nye Berninaer, så har man en Bernina 570, eller altså en 5-serie, eller en 7-serie, eller en 8-serie, så er det EXP-format, man bruger. Så det siger OK til. Og sådan kunne jeg blive ved at tilføje flere maskiner, hvis jeg vil have det. Så nu bliver den markeret. Jeg kan se, før var den jo grå, og nu har jeg gjort den aktiv. Så hvis jeg trykker på den her og sætter en USB-nøgle i min computer, så vil den sende den til computeren, og nu siger den så, at der var ikke nogen USB-nøgle i, så det kan ikke finde ud af det. Så tryk på symaskinen, sig send alt, og så skal I så have markeret USB-nøglen. Hvis du skulle sende til maskinen, så skal I have et USB-kabel på, det kan I også. Så har man sat et USB-kabel på sin symaskine, og den er tændt, og USB-kablet er koblet til computeren. Så vil de her to symboler være aktive. Og trykker man på nålen, så vil man sende designet direkte over på skærmen, klar til at brodere. Og trykker man på den her symbol, så vil den blive gemt i symaskinens hukommelse. Og fordelen ved det er så, at hvis I slukker symaskinen, jamen, så vil den være gemt i hukommelsen. Hvis I bruger nålen, og I så slukker maskinen, så er den væk. Så her det er et klart broderi, men den er ikke gemt i symaskinen.
Og her gemmer man i symaskinen, og der skal man så selv åbne den bagefter. Så jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har andre typer end Bernina 570 eller 770 L8-serie lige nu. Hvad for en har du? Jeg har Artista en 130 eller 180 også, men Ja, ja, jeg vil nok bruge 800'en til broderier, også fordi den er meget nemmere at arbejde med. ja, for ellers er du skal vælge den der. Ja, Fordi det er der, hvor du skal have de der port mellem 1, 2, 3 og 4, og så have det er et USB-kabel til at virke. Så det har er man en derfor. Ja, så har man en Bernina Artista 180 eller 85 eller 170 af de nogle af de første syge- og brodermaskiner med touchskærm, Bernina lavede, så kører det med det, der hedder en CL-port. Og en CL-port, det er der ikke nogen computer, der har i dag. Så derfor der kan man købe en converter. Det er sådan en stik, hvor der er en USB i den ene ende, og så en CL i den anden ende. Så kan man så stikke USB'en ind i computeren, og man kan tilslutte den til CL-porten på symaskinen. Og så kan man overføre alligevel. Så jeg synes, det er fantastisk, at selvom det er 25-30 år siden, at de lavede deres første maskine, så kan eller Bernina software stadigvæk sende design til de gamle maskiner. Det her, det var så en måde at overføre ved at bruge hurtigknappen sendt til symaskinen. Vi krydser den lige væk. Man kan også gøre noget andet op i filer. Der har vi noget, der hedder eksportere til maskinfil. Og der kan man så sige, at hvis du nu havde lad os nu sige, at I er en person, der har en FAF eller en Husqvarna eller en anden symaskine, syge- og brodermaskine, men har købt Bernina-programmet, eller I måske skal lave design til en, der har en FAF eller en Husqvarna, så kan man gå ned og så sige, at jeg vil gerne gemme den i det format, som vedkommende skal have. Så i stedet for at lave det i XP-format, som den jo som standard bliver sat over til, så kan I gå ned og definere, hvad for et format skal I så sende den til. Så I kan altså lave det broderidesigns til alle de andre symaskiner, der findes på markedet også. Stort set alle sammen. Det er mening, at man kan eksportere, det betyder, at man egentlig konverterer filen til andet end Bernina. Og så skal man selvfølgelig bruge stifinder at definere, hvor skal den sendes hen. Og der bruger man nok det, som man bruger stifinderen ved at gemme filer. Og så kan man også se filer, card machine read, det var den der. Så den der read from card machine, og det er sådan set den knap, vi har her. Så den knap, vi har der, det er den samme, som vi har her. Så igen, de her genvejsknapper, der er her, dem finder vi også heroppe. Og der kan I se, at der står også, man kan også læse eller skrive til Wi-Fi-enheden. Så hvis man har købt den der Wi-Fi-enhed, så kan man sende direkte til den også via den her funktion. Men den her eksportere maskinfil er en vigtig funktion at have, hvis det er ikke en Bernina-maskine. Hvis jeg siger save as, så læg mærke til her, at den gemmer den som en all-in-one V9-fil. Art. Og hvis man går ind og tror, at hvis man siger save as, og så gemmer det på sin USB-stik, og så putter den fil over i USB-stikken ind i symaskinen, så kan I ikke åbne filen. Fordi forskellen på filerne er ret stor. Ganske kort. Så når vi arbejder på computeren, og gemmer filen på computeren, i dens rå format, så er det ikke en EXP-fil. Så er det en ART-fil. Og det vil sige, at det er den originale fil, som er fuldt redigerbar. I det øjeblik, at I vælger at sende maskinen over i maskinen, og det bliver til en XP-fil, så er den i princippet ødelagt. Filen er ikke fuldkommen. Den er ikke fuldt redigerbar. Så det skal I huske, at hvis I sender filen over i maskinen, og så bagefter kopierer filen tilbage, eller åbner den EXP-fil, I har gemt på USB-nøglen, og vil redigere i den, så er der begrænsede redigeringsfunktioner. I kan godt redigere i den, men den er ikke, hvad skal man sige, grade A, den er ikke
fuldkommen. Så der er nogle redigeringsmuligheder, der er væk. Jeg ved ikke, om det giver mening, at vi har originalfilen, og så har vi, skal man sige, maskinfilen. Og maskinfilen, det er ikke den, I skal redigere i. Det er originalfilen. Nogle spørgsmål til det? Nej? Jo, jeg har et enkelt, Morten. Ja. Hvis der er, vi kan jo gemme den her, så er det jo sådan set vores, hvad skal man sige, rå fil, inden vi sender den over. Yes. Det er nemlig rigtigt. Det skal jeg selvfølgelig også, og det er jo selvfølgelig det, jeg kommer ind på, når vi laver et software-kursus, fordi nu fortæller jeg bare lidt om det. Men det er rigtigt, at når man designer et nyt design, så skal man altid sørge for at sige, så åbner man, altså så siger vi save as, og så kalder vi det jo et navn. Ikke? Kalder det bare test, og så gemmer jeg det et eller andet sted på min computer, hvor jeg kan finde den igen. Så nu har jeg gemt min originalfil. Når jeg så sender den til maskinen, som EXP-fil, og der er så faktisk ikke nogen nøgle, så jeg canceler bare, så er det ikke den fil, jeg skal redigere i, så vi så lukker programmet ned, og så åbner vi et designerprogram igen, og den er tom, så skal jeg jo sørge for at åbne den fil, som jeg har arbejdet med, som ligger på computeren. Kan I se, der står art 90. Så den hedder .art 90. Så de filer, der hedder noget med .art 90, eller i det hele taget art, de kan ikke åbnes inde i jeres symaskine. Så der er kun en måde at få dem lavet om på, det enten med, at man eksporterer den selv til en EXP, eller man trykker på symaskinen, så sørger den for at gemme den i et rigtigt format. Så det nemmeste for jer, det er egentlig bare, at I skal ikke spekulere på, hvad den hedder som efternavn. I skal bare bruge den der sendt til symaskinen. Så får I det rigtige format over i maskinen. Men det er meget vigtigt at vide, at der er temmelig stor forskel på selve den fil, vi arbejder med i software, og så den fil, som vi sender over i symaskinen. Ja. Og hvad siger uret? 9:30, det kører, ja. Så var der noget med billeder, at der var forskel på billederne. Så det er der nemlig mange, som tager fejl i starten, at man tror, at man har nogle billeder på sin computer, og så tænker man, det er jo et design, det skal jeg have over i maskinen. Så hvis jeg nu siger ny igen, eller jeg går godt prøve bare at sige insert artwork her, så skal vi have fundet nogle billeder og se, der har jeg så med en fin bil. Så nu kigger min computer, altså mit Banina-program, når jeg trykker insert artwork, så læg mærke til herover. Nu er det billedfamilie af filer. Den kan altså ikke finde broderidesigns. Og der er mange, der kommer til i starten og sige, jamen jeg vil gerne indsætte et broderi-design, og så ved et uheld, så kommer jeg til at klikke på den der. Og så leder jeg efter min broderifil. Jeg kan sørge ikke forstå, hvor min broderifil er, fordi det er jo alle mulige tegninger, der er inde i min computer. Så hvis jeg åbner den, så vil jeg få en tegning, men det er bare en tegning, der ligger i baggrunden. Der er ikke stænk på. Og så kan man selvfølgelig bruge sin værktøj til at se, om man kunne stænksætte det her, men det giver jo ingen mening at stænksætte sådan noget der. Men bare for at ligesom gøre opmærksom på, hvad er forskellen på en broderifil og en tegning. Jeg siger lige undo der. Så har vi altså, hvis I kigger på symbolet, så ligner det ligesom sådan noget zigzag, altså noget, der er broderet. Insert embroidery, og der kan man se ikonen, der ligner sådan en blomst. Det skal forestille det er en tegning. Men der står også noget tekst nedenunder, kan I se. Importere vektor eller bitmap artwork to current design as backup drop. Og det betyder ganske kort, at man kan importere eller hente en vektorfil eller en bitmap-fil. Og hvad søren er forskellen på en vektorfil og en bitmap-fil? Hvis jeg prøver at kigge her en gang, så kan man se hernede, at dem, der hedder BMP og JPEG, det kender I sikkert mange af jer, det er ganske almindelige tegningfiler. Og de består, hvis man zoomer ind og kigger på sådan en fil, så er de meget dårlige i kanten. De har ikke lige linjer, og de kan være svære at designe ud fra, hvis man skal bruge
autodesigner-funktionen i programmet. Hvis man bruger de der vektorfiler, alle dem, der kommer hernede, altså hvis for eksempel I skal lave et design for en, I kender, så skal I spørge vedkommende, om de har den i en vektorfil. Fordi hvis I får jeres tegning i vektorfil, så har programmet meget, meget nemmere ved at hjælpe jer i gang med at lave et perfekt design. Hvis de ikke har en vektorfil, jamen, så er det så en bitmap-fil, og så skal I så bare bruge noget mere tid på at rengøre filen. Så det altid bedste, det er altid at få en vektorfil. Hvordan får man en vektorfil? Det er, men der er flere måder at få en vektorfil på. Altså enten så er dem man har, hvis det er et firma for eksempel, man skal lave et logo for, så har de 100% fået lavet et design fra et firma, der laver reklamer, og de laver vektorfiler. Så der kan du få dem fra. Men ellers så har man mulighed for, fordi det følger med til den her også. Hvis man kigger op i venstre side heroppe, så har vi noget, der hedder Artwork Canvas, og vi har Embroidery Canvas. Så det er vores program, vi er inde i nu, Embroidery Canvas. Men den her år, Artwork, det er CorelDRAW, og det er et tegneprogram. Det er et tegneprogram, hvor man arbejder med vektor. Så der følger med i, når man køber sådan et softwareprogram som Bernina V9, så får I noget, der hedder CorelDRAW, som jeg også skal fortælle jer lidt om. Og i CorelDRAW, der kan I tegne vektorfiler, og man kan konvertere filer om til vektor også, hvis bitmap-filen er god nok. Men der er altså nogle værktøjer, nogle tegneprogrammer, hvor man laver de her vektorfiler, og når man så åbner de der billeder eller tegninger, som man bearbejder, så kan man konvertere direkte tilbage. Så hvis jeg trykker på den her knap, skal vi se, om det virker på min nyindstallerede PC, som jeg gjorde her i panik lige inden vi skulle starte, så kan I se, at nu forsøger den at arbejde. Og nu er jeg inde i noget, der hedder et nyt program, som hedder CorelDRAW. Så det her, det er altså et tegneprogram, hvor jeg kan lave vektorfiler. Så når jeg tager noget og skriver herover eller tager nogle værktøjer, så nu kan jeg tegne noget. Og jeg kan også skrive noget. Så det er altså et tegneprogram med tekstbehandling også, og det er vektorstyret. Så hvis jeg nu gerne vil have den der fil over til et boligdesign, så kan jeg markere den en gang, så den er markeret der. Og så kan jeg konvertere, så står konverter her. Så ryger den tilbage til mit designerprogram. Så nu har jeg altså, kan I se den, der kom her? Så hvis man ikke kan finde ud af, hvis man synes, at det er svært at digitize, sådan at lave forme og sådan noget, så kan man altså hente forme inde i vores CorelDRAW-program, hvor der er sindssygt mange værktøjer, at man kan lave. Man kan også træne en frihånd, hvis man vil det, men det giver ingen mening, for det kunne jeg have gjort over i designerprogrammet også. Men vi har altså et tegneprogram her, hvor vi kan åbne tegninger og indsætte tegninger og arbejde med. Og når man så er færdig, så kan vi konvertere det, hvis jeg markerer den. Eller også jeg kan bare gå direkte tilbage. Der. Så er jeg tilbage igen. Så vi har altså mulighed for at kan hoppe imellem et teknisk tegneprogram, hvor man laver vektorfiler. Og når man har vektorfiler, så kan man meget nemmere lave boligdesigns. Og hvad er vektor for noget? Hvis jeg nu klikker på den her og zoomer ind, så de prikker her, de prikker, som der er her, det er det, vi kalder, at vi digitiserer efter punkter. Og en tegning, som er vektorstyret, er bygget efter sådan nogle punkter der. Så jo flere punkter en tegning har, kan jeg sige, at jeg kan lave den om også, ved at tilføje flere punkter. Jo mere præcis bliver linjerne. Så en bitmap-fil, den er ikke særligt defineret. En vektorfil er totalt defineret med lige linjer, og så man har for perfekte afgrænsninger mellem de forskellige farver. Så når jeg nu kigger ned igen, hvis jeg nu zoomer ud, to fit, og jeg går ind og kigger på den her, og så zoomer ind på den, så kan I se, hvor perfekt linjerne ligger her. Så alle de der punkter, de er meget veldefineret. Og havde man skulle lave
et design ud for en tegning, der var meget diffust, altså en bitmap-fil, så vil den have svært ved at finde de her, så vil de være meget defineret, så bliver det ujævnt. Så kan man så senere rette på det, og det vil jeg også komme ind på nogle af vores efterfølgende projekter, vi skal lave. Så vi har snakket lidt om at lave bogstaver. Vi har snakket lidt om, ja, hvad har vi snakket om? At man kan indsætte boligdesign, så man kan indsætte tegninger. Og ellers så er der jo en hulens masse værktøjer hernede, som man kan komme ind på, som man tager lidt af gangen, fordi designerprogrammet er jo et kæmpe designerprogram, hvor man kan mange ting. Så digitalisering, det betyder, ja, Kan man indsætte et foto og lave om til vektor? et foto, så kalder vi det et fotosnap. Så foto, det er jo meget diffus. Det består af utrolig mange pixels. Altså, det er meget detaljeret. Og der har man noget, der hedder Photosnap. Så autodigitize-funktionen her, øhm, der har vi sådan nogle funktioner hernede, der kan lave fotoet om til sådan noget krimskrams. Det ligner sådan noget avisudklip, hvor den forsøger at lave nogle flotte, hvad skal man sige, broderier ud fra det. Nå, Så det kan man godt, så kan I se, der er værktøj herovre, der hedder Photosnap. ja, Så der skal man åbne designet først. ja. Så hvis man har et foto på sin computer af et eller andet, jeg ved ikke om det har jeg ikke forberedt på den her, fordi den har jeg jo ikke noget at gemme noget på. Men hvis man har et eller andet foto, så åbner man det inde ved, så gør I det, I går ind i den der Insert Artwork, og så finder du dit foto herinde. Og når fotoet det så er åbnet, jeg kan godt se, om der er et eller andet, vi kan bruge. Der er en bil, en gammel bil her. Det er jo et dårligt foto, men bare for at give eksemplet, Ja. så bliver markeret, så siger min værktøj bliver aktiv herovre nu. Og så trykker jeg på Photosnap, det kommer til at tage lang tid, jeg skulle nok have gjort det lidt mindre. Det er jo kæmpe design, jeg er gang i. Så nu låser jeg computeren lidt. Man skal sørge for, inden man bruger værktøjerne, så skal man lige definere størrelsen først. Så nu har den lagt sten på mit foto. Ja, Så, okay. så, øh, så, øh, så hvis jeg trykker Artistic View heroppe på den her, så ser vi fjern billede i baggrunden. Så vil vi gerne se den der. Den har travlt med computer lige nu. Ja, Så det bliver jo ikke særlig pænt. Men det her, nu har den lagt sten på min bil. Så det undgår jeg lige en gang. Men det kan du altså godt. ja, Så de værktøjer her, de bliver først aktive, når man har indsat en tegning. Så tegningen indsætter du her, og så bliver værktøjerne aktive bagefter. ja. Godt. Tak. Så alle de værktøjer, der ligger her, dem har man i Creator-programmet. Og alle de værktøjer, der ligger her, det får man så i Designer Plus. Så det her, det er Designer Plus, hvor man manuelt styrer det hele. Og i Creatoren, der kører man efter tegninger. Og grunden til, at de ikke er aktive, det er, fordi vi mangler et billede. Mm. Jeg havde desværre ikke nogen gode billeder på den her, fordi det gik lidt stærkt. Så hvis man nu for eksempel går ind på Baninas hjemmeside, det kunne vi gøre, så jeg skifter lige skærm igen. Stop share. Og så vil jeg dele skærmen med internettet. Der har jeg noget her, tror jeg. Bum. Så kan I sgu se min e-mails her. På internettet skal vi lige have den der knap igen, der driller mig. Det er irriterende. Hvordan gør jeg? Den der. Ja, sådan der. Hvis jeg nu trykker der, gå ind på Baninas hjemmeside og trykker på software og på broderi designs. Så kan man, så mener der er nogle projekter. Skal vi se en gang. De der projekter, jeg gerne vil finde. Banina, de laver nogle projekter, som vi kan, hvor de vejleder og råder ud fra. Lær at blive kreativ, det jeg tror, den er. Så for så, nu ringer telefonen også. Så herinde under Banina og lær at være kreativ, der kan I finde projekter, og der kan man også downloade nogle billeder. Så hvis det er noget med broderi, så ligger der nogle projekter her. Og der tænker jeg, hvis man går ind og tager nogle af de her, skal jeg se en gang.
Øh, Jeg synes, jeg nemlig så en sjov en i går, da jeg lige kiggede. Så kan man så tage billederne, som så skal designes. Den kunne jeg så ikke lige finde her. Men der ligger i hvert fald nogle hvad skal man sige, opgaver her, som man kan tage og stjæle noget fra. Så hvis nu siger jeg blomst, for eksempel. Nu søger jeg på et billede. Nu søger jeg bare på Google. Og så skriver jeg tegning. For at finde en tegning. Så kan man finde en simple tegning her. Og der kunne man så kopiere nogle tegninger ned, hvis det er et gratis sted. Så I har mulighed for at kan finde nogle tegninger, eller også så har I nogle tegninger selv. Det I også kan gøre med Baninas, hvad skal vi sige, vi har brug for hjælp, det er at inde på YouTube-kanalen. Banina har en YouTube-kanal. Og det I skal huske, når I går ind på YouTube, det er, at I starter altid med at søge efter Banina. Fordi jeg vil gerne have, at I vælger Baninas kanal. Jeg trykker på kanalen. Sådan. Så nu kan jeg se, at jeg er inde på Baninas YouTube-kanal. Og derinde, der vil jeg søge efter for eksempel V9. Så jeg søger ikke herop på Bani, altså V9. Jeg søger inde i Baninas YouTube-kanal. Og der finder man så alle mulige, også projekter og undervisningsmateriale. Så her der ligger for eksempel 28 eller 23 videoer til at arbejde med V8. Og har man V9, så findes der også en masse videoer her. Alle de her V8 videoer kan I faktisk også bruge til V9. V9 kan bare noget mere. Men der er lavet rigtig meget materiale med undervisningsvideoer i, som I kan gå ind og hente. Og der kan man åbne dem op, og så viser de på den måde. Og der kan vi jo pause den, sætte den på stop. Og så hvis man vil høre, hvad hun siger igen, eller ikke kan forstå, hvad hun siger, så kan man i hvert fald se, hvad hun gør med musen, når hun kører rundt med det. Så YouTube har rigtig mange videoer, hvis man går ind på Baninas YouTube-kanal. Hvis jeg bare skriver Banina B9 her, så får man jo sorteret alt muligt fra andre, som måske ikke har noget med Banina at gøre, men bare har lavet noget for V9. Så der er flere måder at søge på YouTube på. Man kan søge på hovedsøgeren, som søger i alt fra YouTube, og så kan man gå ind på Banina, og så kan man søge på deres egen kanal. Så det der, det er jo så noget, jeg skal lave for jer i fremtiden nu, hvor det er på dansk. Ikke? Øhm, Inde i software-delen der, og vi trykker på Bris-software, så kan man se, at der ligger stadigvæk noget til både 8 og 9. Der er jo stadigvæk mange, der har version 8. Og det materiale, jeg kommer til at lave i fremtiden også, der vil de fleste, der har en 8, vil også kunne følge med i mange ting, hvis man ikke er konverteret op til 9'eren. Og så vil det være nogle ting selvfølgelig, hvor det kun er version 9. Og jeg vil også prøve at komme ind på, hvor jeg vil lave en halv time i den kommende tid, hvor jeg vil fortælle, hvad er egentlig forskellen på en 8 og en 9'er. Så hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvad får man egentlig ud af at købe en 9'er frem for en 8'er, og kan det betale sig? Så det er ikke noget, man absolut skal skifte over til en 9'er, fordi en 8'er kan rigtig meget. Og skal man have 9'eren, jamen så betaler man så de der 6.000 kroner for at få en 9'er. Hvis man gerne vil, for eksempel, en af de ting, som 8'eren overhovedet ikke kan, det er selvfølgelig at køre wifi. Så hvis man vil køre wifi og have den der USB sat på, jamen så skal man have en 9'er. Men 8'eren er stadigvæk et program, som mange bruger, og som vi stadigvæk underviser til. Så der er ingen grund til absolut at købe en 9'er, hvis I ikke har gjort det. Eller hvis I overvejer det, så prøv at se, hvordan det går, og så efterhånden, som vi laver vores materiale, kan I jo se, om der er noget, I mangler og gerne vil have det sidste. Men det kommer an på jeres behov igen jo. Så jeg slukker lige det her igen, så jeg kan se jer. Se, hvor bliver den af. Nu kan jeg ikke finde min knap. Der. Stop sharing.
Så, har I kigget med på nettet nu, eller hvad så I før? Prøv at undvige den en gang, for jeg tror da ikke, jeg fik shared. Ja, så I med på hjemmesiden eller på internettet? Ja, Nå, godt. Jeg troede, skulle lige have lavet koks i det der. nej, det kører så fint. Ja, og I kan se mig. Ja. Ja. Morgen. Så er der nogen sådan specielle spørgsmål omkring stadigvæk, om hvad I sidder og undrer jer over, hvad det vil I gerne lige vide lidt om, eller Ja, I har brændt ind med? jeg kunne godt tænke mig at vide, hvis du går ind under lettering, hvor at der er monogram, hvorfor kan jeg ikke fjerne ABC og sætte noget andet ind? Det kan man godt, og altså ABC er jo egentlig bare det laver jeg et kursus til også. Nå, okay, super. Ja. Så jeg har Ja, sådan en helt kursusmateriale, hvor vi kun leger med monogram, og det er okay. faktisk det er et rigtig lækkert Altså, værktøj. spændende, Og Morten. Det er så man rigtig skal fedt. følge, ja, man skal følge visarten. Der er en visart, man kan følge, hvor man kører Okay, trin for trin. okay. Så bliver man i visarten spurgt, hvilken bogstav vil du have i? Skal der være 3 bogstaver, eller skal der være 2 bogstaver? Hvad for en ramme vil du have på? Og sådan fremdeles. Mm, Så det skal jeg nok hjælpe jer med. super. Fordi så går jeg lige bag. Jeg deler lige skærmen med min PowerPoint igen. Den har jeg her. PowerPoint. Kan I se den? Ja. Godt. Så et er selvfølgelig, at man har et designerprogram, som kan alt muligt. Og nu kan jeg ikke få lov til at skifte. Jo, nu kommer den. Sådan der. Den skulle lige vokse. Et er selvfølgelig, at I har et designerprogram, der kan mange ting. Men det er også vigtigt, at I har styr på det, der er med til at lave jeres broderier. Og det er jo noget med trådkvaliteten, at I bruger den rigtige. Der er meget forskel på broderitråd. Ligesom vi har forskellige sytrådskvaliteter, så er der også meget forskel på broderitrådkvaliteter. Det har noget med trådspændingen at gøre. Og noget af det, som man skal have styr på, det er jo, at man har styr på undertråd og overtrådspænding. Så de fleste maskiner har jo en automatisk trådspænding, og de nye baniner kan man ikke stille undertrådspændingen på, men man kan så få et andet spolehus. Det er også vigtigt, at man smører sin maskine. Har man en banina broderemaskine, syr broderemaskine, så skal de jo smøres ofte. Det har også noget med trådspændingen at gøre, når man broderer. Skal man brodere, så kan man risikere, at den skal stå og sy en hel dag. Og der er altså vigtigt, at man får den spurgt, inden man starter. Der er også noget med at gøre, hvordan tråden løber af maskinen. Har man et garnstativ, lægger tråden ned. Der er også nogle udfordringer. Der er noget med nålene. Er det den rigtige type af nål, eller hvilken nål skal man bruge? Jeg anbefaler jo at bruge en broderinål, fordi den har et større nåleøje og en rund spids. Jeg slækker lige den her slut. Sådan. Og så er der noget med stinkpladerne. Det er meget, meget vigtigt, at man bruger de rigtige stinkplader også. Så der er rigtig mange ting, man kan gøre for at få sit færdige resultat flot. Så et er selvfølgelig, at vi skal lave et design. Det næste det er at få det til at se pænt ud på stoffet. Og så er der alle de der forskellige fliseline typer. Og der har jeg også et lille foredrag, jeg kan holde online, hvor jeg sådan går hvad skal vi sige, de ting igennem, der er vigtige. Så det er også et af de ting, jeg gerne vil lave i fremtiden. Så det vi egentlig har været igennem nu, det er egentlig mange af de ting, som jeg havde forberedt. Jeg fjerner lige den telefon der. Øjeblik. Så vi kan få den væk. Så. Så er telefonen væk. Det må jeg også skylde. Sådan. Så ganske kort, hvis jeg skal ridse op, bare for lige at repetere. Vi har snakket lidt om, hvad forskellen er på Artlink og Creator og Designer Plus. Artlink var et gratisprogram. Creatoren er et program, hvor man kan lave designs ud for tegninger, og selvfølgelig bogstaver, klippe og klister. Og Designer Plus, der kan vi lave alt. Jeg har snakket lidt om, hvordan man åbner et broderifil, hvordan man gemmer det og overfører, og hvordan man kan klippe og klister i en fil. Og jeg har også snakket lidt om, at der er forskel på broderifiler og den filtype, man arbejder i programmet. Så det er vigtigt at lige have for øje, at når man designer et design og får det gemt med den på sin computer, og ikke redigere i den fil, man har sendt over i maskinen.
Så når man skal ændre på et broderi, man selv har designet, så sørg for at åbne den fil, man har bygget det i, og ikke i den fil, man har sendt over til maskinen. Vi har snakket lidt om at kombinere også og lave tekster, og der er jo rigtig mange ting, man kan, og det er jo ganske få ting, jeg har vist, fordi det egentlig kun er introduktionen, at jeg bare vil vise ganske kort, hvad kan man med programmet. Så jeg er ikke gået i dybden og designet altså, og lavet nye ting. Det kommer vi ind på i fremtiden. Det her, det var et forsøg på at finde ud af, hvor meget, hvad er behovet? Har I lyst til at lave noget i fremtiden? Så det må være det for i dag. Vi lukker og slukker. Tak for det, Morten. Tak for det. Ja. Det var noget af et eksperiment, men tak fordi vi deltager i hvert fald. Ja. Tak fordi du har gjort så meget ud af det. Ja, Det er godt. God dag alle sammen. tak. God dag. Ses Ja, alle på sammen. lige måde. Hej hej. Hej hej. Tak for det, Morten. Det er godt. tak.